Hos os, der kan du jo se direkte, hvad du betaler for, og hvor meget du betaler. Hvis du går ned i banken, jamen, så er det rigtigt, så er møderne ofte gratis, men du betaler en masse penge, som er skjult i forbindelse med for høje renter på din lån måske, skjult administrationsgebyr og diverse omkostninger, når du investerer især, og på dine pensionsopsparinger, puljer osv., kan der være både synlige, men også usynlige omkostninger. Så du betaler faktisk en masse ned i banken, som du måske slet ikke er klar over. Og vi oplever, at de kunder, der kommer her, jamen selv efter de medregner den udgift, der er til at købe den her gode rådgivning, jamen der opnår de faktisk en besparelse og får nogle bedre resultater på deres investeringer og sparer nogle penge på deres finansieringsdel. Vi har da oplevet flere gange, at der er nogle kunder, der har sagt, jamen jeg skulle have det inde ved jer for længe siden. Fordi at de kan se nu, at de penge, de sparer fremadrettet, dem kunne de også have sparet de foregående år. Så desværre oplever vi nogle gange, at kunderne de kommer for sent herind. Jeg så sige, at det er aldrig for sent, man kan lige så godt tage besparelserne med, men det synes kunden nogle gange selv, at det var da ærgerligt, at vi ikke kom noget før. Og så er der faktisk også nogen, der bliver sådan lidt irriteret på deres pengeinstitut, over at de ikke er blevet oplyst så meget, at de egentlig har betalt for deres investeringer osv. igennem årene. Og det kan godt være sådan lidt en ærgerlig oplevelse, lige når man får det at vide. Men omvendt kan man sige, så ved man det, så kan man forholde sig til det, og så kan man gøre noget ved det. Renteniveau på lån, hvordan det er i forhold til, hvad det burde være, og så omkostningsniveauet på diverse formueplejeaftaler, investeringsaftaler, puljeordninger osv. Hvor meget det reelt koster, når man regner alle provisioner og gebyrer og kortage og så videre med. Det er noget af det, som der virkelig overrasker folk. Bankerne har jo været gode til at skabe en eller anden illusion om, at de faktisk er der for kundernes skyld og så sekundært for deres egen skyld. Men der skal man jo huske, at banken er jo en forretning, ligesom alle mulige andre forretninger, og de er der for at handle med deres kunder, og det er meget naturligt. Og man kan sige, mange bankkunder er jo faktisk også aktionærer i deres banker. Det er de vel kun, hvis de tror på, at banken leverer et godt regnskab og dermed nogle gode resultater, så aktien klarer sig godt. Og det er jo sådan lidt selvmodsigelse, at man på den ene side gerne vil investere i en bank, fordi den laver stort overskud, men på den anden side, så er man selv med til at betale det store overskud. Så man kan sige, det er, man må ikke bilde sig selv ind, at banken er til for ens skyld som kunde. De er til for at drive en forretning, og så må man jo så få de bedste betingelser, man nu kan. Og hvis ikke ens egen bank er skarp nok på prisen, eller er dygtig nok, eller har de produkter, som der passer til en, jamen så må man jo finde en anden udbyder, en anden bank, eller en anden investeringsforening, eller noget andet, der så har noget, der passer bedre til en.